Dag og velkommen til klubhuset. Vi er med indenfor. Det er det så, du slukker musikken. Sådan. Jamen, så ser vi holder til, og som I kan se, så vi er alle sammen samlet i dag. Både den ene gren, søkken her og den døde fugl. Agner Daniel, og jeg er ekstremsportsekspert. Lige giv mig 2 sekunder, det faktisk. Det betyder faktisk ret meget for mig her. Jeg skal lige... Så jeg har stadig verdensrekorden i alt på den her. Mange spørger mig, er den her sport for alle? Den her sport, den er for alle. Det er ligegyldigt, om du er hvid, om du er grønlænder, eller bare almindelig alkoholiker. Er du gravid? Sundt for dig og dit barn. Det er vigtigt, at du tænker på andre end dig selv. Vi søger jo kun danske sponsorer, ikke? Altså, vi kan ikke gå ud for landet, ikke? Vi er ikke landsforrædere. Altså, du ved, bare noget helt almindeligt danssukker, Lego, Volkswagen. Vi vandt jo krigen tilbage i 40'erne, så det er en del af Danmark. Og så skal vi egentlig ikke bare ud og dyrke noget ekstremsport. Hvor du er, det skal vi. Kom så, drenge. Vi ses på rampen. Navnet, det er Daniel, og det her er min ekstreme jernhest. Statsforskerne spurgte mig, Daniel, hvor får du al energi fra? Lad mig vise det. Brug en tom flaske, cola, 0. Blå frem. Bang. Og så lader du være med at drikke. Det vi bruger det her efter. Den her, fordi den er grøn, det vil sige, den er sund. Op i flasken. Den skal rystes. For at se, hvordan sprødet der er energi. Så er det der sovsdej, som kommer ind i billedet. Kan I se, den bliver ekstra fast? Det er ekstra meget energi. Og så laver man verdens mest extreme energidrik. Klar på det extreme. Satan, mand. Selvfølgelig slår jeg mig ikke, men jeg er sgu da okay. Jeg har det fint. Flyt dig. Skal du okay? Nej, mand. Selvfølgelig har det ikke det. Skal du for god. Skal du ud og pisse?